Jeg har altid været dreven af mulighederne. Så hver gang jeg har fået et nyt job, har jeg set muligheder, ofte stillet op visioner, og det har også været meget vigtigt for mig at jobbe ihop med dygtige og højt motiverede personer. Så det at fokusere på at skabe nogle ting, som ikke findes, nogle ting, som findes derude, men ikke er gjort end, kanskje endda, og bringe niveauet op på næste niveauet af performance, tykker jeg er meget vigtigt, og det så jeg altid har gjort. Og jeg tror også, at om man gør det, så bliver man fokuseret på at leverere. Og man bliver fokuseret på at leverere, og gør det sammen med et team af dygtige og trivelige mennesker, så har man det for det første roligt, og det er jo altid bra. Men dernæst, så leverer man resultat. Og om man leverer resultat, så kommer karrieren. Man behøver ikke ens tænke på det. Så det jeg vil sige, og det er jo præcis det samme, som faktisk også er hent i Nordea. I min tid her som VD for Nordea er også, at vi har stillet op store visioner. Visionen om Great Nordea. Og det er mærket 35.000 mennesker jobber for det. Det känns rigtig bra og rigtig roligt. Og jeg tror også, at vi kommer at leverere. Jeg har haft mange modgånger og mange saker, som ikke lykkedes. Man måste skille imellem modganger, som kommer utifrån. Derfor økonomien ikke går, som man tænkte sig. Markedet den går fel. Der henter nogle ting, som er uforudsigbart. Det får man lære sig af at tage en mere analytisk approach mod det. Men der findes helt klart også modganger, som kommer indifrån. Fejlbedømninger, fejlbeslut, som er truffet, kanskje saker, som ikke er ret implementeret. Og der får man lære sig. Det vigtigste med modganger er ikke at titte tilbage og bedømme, nu er jeg mislykkes, nu er jeg problemer osv. Det er at lære sig at sige, okay, at denne modgang har jeg lært mig dette. Og det vigtigste er at undvige at gøre samme fejl mange gange. Det er jo en meget svår fråga. Man kan sige, at i virkeligheden er jeg som VD altid på. Jeg har altid saker, jeg skal tænke over, og jeg måste altid være antræffbar. Og det gør jo, at man på sæt og vis har den känsla, man altid er på. Så det er en vanskelig fråga at nå den balancen. Men man kan sige, at der måste også findes rum for familien, venner, kundskabsudvikling, hobby, idrætte, som jeg tykker er rigtig vigtigt. Så det går lidt i våger. Man må hitte balancen. Men jeg tror, det vigtigste er, at man har den udsigt, at balancen findes. Det andet er, at man skal også sikre sig, at man er antræffbar. For er man det, så behøver man jo ikke uro sig. Så ved man bliver ringet op af kompiserne og sine kollegaer, om nogle ting henter. Man kan sige, at det er vigtigt, at man træffer sine egne beslut. Jeg kommer ihåg just efter, jeg var kommet i koncernledningen, hvor jeg tilsammen med min familie træffede det beslut. Vores store ønsken at rejse jorden rundt til sammen i 3 måneder. Og jeg ved, at mange af dem kanskje løfte lidt på øjebrynene og tænkte, hey, hvad henter her? Men det var vigtigt for os at træffe det valget, og jeg blev støttet af mine kolleger på rigtig bra sæt, og vi fik en fantastisk rejse, som har givet os mange minder for livet. Vi prater om det næsten hver væk fortfarande. Så man må træffe sine valg og finde hitte balancen. Men at tro, at man kan være off og ikke være antræffbar, eller nu er jeg ikke på, nu er der ingen, der funderer på, det henter til at være ikke, når man er ved det. Vi ønsker personer, som er drevne af at opnå nogle ting mere på jobbet end bare finansielle resultat. At opnå nogle ting i livet og skabe nogle ting, som man tykker er vigtigt. Og som er drevet af menneskelige værderinger, om hvordan man jobber til sammen med andre mennesker. Det tykker vi er rigtig vigtigt. Og samtidig skal vi have unge mennesker, eller ældre mennesker, med store ambitioner derfor, at vi er en international koncern. Det at udvikle sig er en naturlig del af det, også internationalt. Så man skal også have det ønsket i sig. Jeg forsøger altid at komme til et job, hvor du har det roligt, og hvor du kender dig motiveret. Om ikke motivationen findes, om ikke der findes nogen drivkraft udover lønnen og jobbet og sådan, ja, så fungerer det ikke. Kom også ihåg, du er unik. Stil krav til arbejdsgiveren. Du er unik, du skal udvikle dig. Så jeg vil sige, at det er ufatteligt vigtigt, at man kender efter, om det känns bra med jobbet. Man skal motiveres af jobbet, man skal kende det bra, og det stemmer overens med egne værderinger.
Og då skal man fokusere på jobbet. Man må fokusere på at leverere. Det er ikke tilrækkeligt, at man stiller krav, man skal også selv leverere. Og så frem for alt, så skal man leve efter sine værderinger. Så det med at tjene om alt er ret, det er ufattbart vigtigt, når man træffer sine valg.